Den største fordel for bygherren ved at have en dialog med os, det er, at vi parterne på forhånd lærer hinanden at kende, og at man i forbindelse med eventuelle konflikter eller uddannelsesspørgsmål eller arbejdsmiljøting har en dialog med parterne, sådan så man på forhånd ved, hvem er det, vi skal henvende os til, hvis der er optræk til problemer, eller hvis der er ting, vi gerne vil have løst på en anden måde. Nogle af de problemer, vi har set, der opstår, fordi der ikke er denne her dialog, er typisk sådan nogle omkring social dumping. Bygherren mener for så vidt, at han har gjort de ting, han bør gøre. Han har lavet et ordentligt kontraktsmateriale, han har haft en god dialog med hovedentreprenøren. Og lige pludselig så står han i en situation, hvor fagforeningen render på pladsen hele tiden. Han ved ikke rigtig, hvem de er. Der er en mistillid mellem parterne, og lige pludselig læser han måske noget i pressen om den sag, der foregår på hans byggeplads, som han dybest set ikke aner noget om. Mange af de her problemer kunne have været håndteret anderledes, hvis der havde været en dialog mellem parterne på forhånd. Man havde kendt hinanden, vidst, hvem er det, jeg skal henvende mig til, hvis jeg tror, der er noget under optræk. Jeg tror i virkeligheden, det er et bredt spekter af ting, man kunne forestille sig i forhold til at yde en service eller en hjælp på forhånd. Hvis man tager eksemplet omkring social dumping, så handler det jo meget om de faresignaler, som vi ofte kan se på forhånd. Hvis vi ved, at for virksomhedsnavnene, der er lavet aftaler med at vide, er det så virksomheder, vi har haft problemer med i forvejen. Hvis der kommer virksomheder udefra, som ingen kender, er der så overenskomst? Ser det ud, som om virksomhederne selv har ville indgå i en dialog med arbejdsmarkedets parter i Danmark, og på den måde ligesom rettet for sig med det samme. Jeg tror, at en af grundene til, at mange bygherrer viger tilbage for at tage kontakt med de faglige organisationer, er et måske lidt gammeldags syn på de faglige organisationer. Det er nogle organisationer, som traditionelt er svære at samarbejde med, er konfliktskabere mere end konfliktløsere. Og der er måske også en tvivl om, hvordan man egentlig gør det. Fordi hvad skal det handle om? Vi har jo ikke noget juridisk forhold til hinanden. Vi har ikke noget aftalemæssigt forhold til hinanden. Så hvorfor skulle vi egentlig tage kontakt til de faglige organisationer? Jeg tror sagtens, det kan være berettiget, at nogle bygherrer sidder med et dårligt billede af de faglige organisationer, fordi de måske har været igennem en dårlig proces med presse og konflikter og røde faner og hvad ved jeg. Men det er måske netop sket, fordi der har været den her manglende dialog, hvor man ikke har ligesom fået en tillid til hinanden og troet på, at det vil have en virkning og henvende sig til hinanden. Jeg tror, at de gode eksempler, det er der, hvor bygherren siger, at det er sådan her, det skal være. Der skal være en ordentlig dialog med de faglige organisationer. Vi tager dem ind, åbner vores dialog for input fra arbejdstagerorganisationerne, og det bliver de entreprenører, der så bliver valgt til at udføre opgaven, det bliver de også en del af. Og på den måde bliver det en rigtig god proces, hvor man åbner byggeriet for de indspil, der måtte være fra alle parter.